Hej så sammen, hvad hun er, og velkommen tilbage til min andel af min danske videobloggers videoer. Her i dag vil jeg fortælle omkring en pige, som hedder Dina Dasmi. Hun laver videoer ligesom Christian Drastrup, og det der er det sjove ved det her, det er, at hun kommer nogle gange med sådan nogle sjove indslag. Og det kan jeg rigtig godt lide, fordi at, det er måske lidt kedeligt, hvis der er det hele tiden samme videoblog efter hinanden. Men jeg synes, det er en fin video, hun laver, så kommer lige et link herover. Og så lige et kavalkade ind her. Ja, undskyld. Jeg har lige slæbt mine scooter. Jeg ved ikke, hvor langt. Nå, men den vidunderet her gik i hvert fald død. Ja, det er så det, der sker, når man prøver at få en lille smule motion. Så kommer der to sådan lidt halvtykke mænd sådan hen. Og vi spillede fodbold sammen med os, og vi spillede piger mod drengene, og de var så åbenbart fulde. Vi vandt så ikke, men de der mænd, ikke også, man skulle, altså hvis han sådan prøvede at dække en op, så skulle man ligesom bare sådan skifte retning. Altså sådan ligesom sådan, at han sådan prøvede at forvirre ham, fordi så væltede de bare, og så brokkede de så over, græsset var vådt. Jeg havde en bog, jeg ikke havde afleveret, og tænkte, at det går nok. De er nok søde og et eller andet, sender mig en lille sød sms med, at jeg skulle huske at aflevere. Pis! Tag billeder som de professionelle. Det er meget fint. Den næste person, jeg fortæller om, det er bare LOLK. Han laver nogle meget tilfældige videoer, ligesom Christian Drastrup, han laver dem hver dag. Det kommer nogle med sådan nogle sjove indslag nogle gange, og det kan jeg faktisk godt lide. Det der er det sjove ved det her, det er, at han kommer nogle gange også ind på internettet. Altså han viser nogle videoer, som han synes der er sjove på internettet. Og der er for eksempel et regnbue-indjerningsspil, som han viser til os. Og nogle gange laver han også flere andre sjove videoer, men det kan I så se på inden for hans channel herovre. Og så kommer der kavalkade af ham her. Arto! Spiller enhjerning. Det er så sejt. Og lidt til musikken. Vi finder det ved at søge på Robot Unicorn, altså. Se, Sebastian er helt færdig. Det er hans yndlingsporno. Nej. Jo. Pixelfejl. Der er aldrig nogen, der bestiller den. En filet-o-fish. Den er altid frisk. Man skal altid lige vente et par minutter, fordi at de ikke har fået lavet den. Prøv at se. Det ligner så meget, du har manbus herfra. Så kan vi da mindst, så kan vi redde en havskildpad. Det er godt havskildpad. Jamen seriøst, hvorfor er havskildpadderne højere vægt end... Mæslingvaccine. Det kan godt være, det er mere dyrt, men altså... Den sidste person, jeg vil fortælle jer om, det er Barakuni, tror jeg, han hedder. Ikke lidt hans channel. Men det, han laver, det er også videoblogs. Men det, der er det helt specielt ved det her, det er, at han kan godt kan lide rock. Han har sin armbane, og hans vlog er i hvert fald lidt ud over det svanlige, hvad det er, for at sige. Men det, der er specielt ved det her, som jeg sagde før, det var, at han godt kan lide rock, og han har sin egen stil. Og det vil jeg gerne lige sige, thumbs up for det, altså, yeah. Nå, men altså, der kommer lige en channel her, og så kommer der lige en kavalkade om her, yeah. Jeg bliver jo også snart 18, og hold da op, hvor skal jeg bare bedst godt rundt. Hvis vi skal til Tyskland nogensinde, så køb sprut. Køb det her. Køb det her, ikke? Og så blande det op med hoster. Det smager rigtig godt. I dag snakker vi lidt om nytår også, fordi altså først så grillede vi noget mad, og fik os, så satte vi noget musik på, og så skulle vi bare... For denne uges anbefaling, det er med ingen ringer In Flames, med det, en af deres ældre album, som hedder Clayman. Senere i dag skal jeg ned og øve med bandet, og det er vores sidste øver, inden vi skal ned på, i centret i Storcenteret og optræde her på lørdag. Med tre rød i sparket, drak og sol. En til tre og tre tog, så er det slut. Kom så! Mentalt system! Det var så slut på denne omgang. Jeg håber, I kunne lide den. Og i min næste video vil jeg i hvert fald lave en video omkring danske videoer, bare generelt. Så hvis du har nogle videoer, som gerne vil have, jeg ser, og det skal være danske, så
Læg en kommentar nede, eller læg en videorespons, hvis du vil det. Og hvis du også har en eller anden form for videoblog eller noget i den stil, så må du meget gerne lægge en videorespons, eller læg bare en kommentar, så kan det være nogen, der også måske opdager din danske videoblog. Så ses vi til næste gang. Peace! Godt så. Hvis I kunne lide den her video, så husk at give den en thumbs up, ikke også? Og hvis I gerne vil se mere af mine videoer, så kan I jo bare huske at subscribe her, eller abonnere, som det nu hedder. Så kommer der gratis og lovligt nye videoer hele tiden, hver gang jeg uploader dem. Så kommer det lige på din forside, hvis du har en YouTube-bror. Det var det. Så jeg håber, I kunne lide den. Peace!